Dronning Margrethe og prins Henrik mødte begge op på Arken, da der i dag var fernisering på udstillingen Farvens Sjæl. 135 af monarkens værker bliver udstillet frem til sommer, og mere end 1000 personer var mødt op til begivenheden, hvor direktør Christian Geder præsenterede dronningen, inden hun selv indtog podiet. Her udtrykte hun stor taknemmelighed for muligheden for at udstille på Arken. Allerførst vil jeg sige tak til Christian Geder og til bestyrelsesformanden for de meget venlige ord til mig. Det var en, jeg vil sige, det var en benovende overraskelse at blive spurgt, om jeg ville udstille på Arken. Det havde jeg aldrig mit liv forestillet mig. Men jeg er meget, meget glad for at få lov til at vise mine billeder her. Men jeg tror, det er med til at give landet sådan et ekstra pift, at dronningen også har andre kvaliteter end det at være dronning. At hun kan nogle andre ting. Jeg synes da, at hun kommer til at fremstå som en selvstændig person, udover at have den der officielle titel og funktion. Jeg har de forventninger at se dronningens billeder, hvor jeg tidligere kun har set dem afbildet, så jeg glæder mig til at se originalerne. Så jeg siger tusind tak igen, og håber, at man vil glæde sig over nogle af billederne, og har fornøjelse af, at de befinder sig netop her på Arken.